I oktober 2013 producerede vi 2 korte dokumentarer, som omhandlede den korruption, der i årevis har fundet sted på Danmarks Radio P3, helt åbenlyst. Som vores eneste mulighed for at komme til ord lagde vi disse dokumentarer på YouTube, i et forsøg på at belyse problemets størrelse og hovedpersoner. Omkring 7.000 mennesker nåede at se de 2 kritiske dokumentarer i den uge, de fik lov at lægge online. Vi mener, at sandheden skal ud, og prøver derfor igen at få sat fokus på problemet. Baggrunden for endnu en dokumentar. Danmarks Radio er Danmarks største mediehus med ca. 3.000 ansatte. Danmarks Radio er også landets eneste fuldt ud licensfinansierede virksomhed, hvilket betyder, at alle med et tv, computer, radio eller smartphone ifølge lov er pålagt at betale licens, så DR kan eksistere. Uden befolkningens penge ville DR ikke kunne fungere økonomisk. Når man hører dette, forventer man umiddelbart en virksomhed med fair, demokratiske og regelmæssige udskiftninger af ansatte i de høje positioner. Men sådan forholder det sig desværre ikke på P3. Denne dokumentar samler op på de 2 dokumentarer fra oktober 2013, og vil gå i dybden med, hvad der egentlig skete i kølvandet på dem. Den vil desuden levere beviser om korruption på P3, og dermed retfærdiggøre sig selv. Først lidt baggrundsviden. P3 er den mest magtfulde radiostation i Danmark og servicerer 1,3 millioner lyttere ugeligt. Det betyder, at P3 med sin sendeflade har afgørende magt, når det drejer sig om at definere, hvilken musik der får gennemslagskraft nok til et gennembrud. Både spillesteder, festivaler og andre radiostationer følger trop, når Danmarks Radio blåstempler en kunstner, og det giver dem en utrolig magt i dansk musik. Det er i denne magt, at vores problemstilling tager udgangspunkt. Ud fra vores viden og indsigt i musikbranchen i Danmark tegnede vi sidst et grundigt billede af den favorisering, der stadigvæk foregår af musikere, som har personlige venskaber med værterne eller musikchefen på P3. Desuden forklarede vi omkring den udbredte tradition for bestikkelse på stationen, og det magtmisbrug af midler og sendeflade, som foregår dagligt. Det fik P3 til at reagere. På figur 1 ses det tydeligt, at man som musiker i Danmark har brug for P3. Med sin uomtvistelige dominans over radiobilledet og magt til at breake artister, har P3 indtaget positionen som det vigtigste medie i dansk musikkultur, et statsbetalt et af slagsen, men med en foruroligende adfærd som en privat virksomhed. I musikbranchen er det ikke sjældent hørt, at ansatte på P3 har modtaget champagne, logebilletter, dyre vine, dyre restaurantbesøg, rejser og endda penge under bordet for at give kunstnere airplay. Det fremstår her tydeligt, hvor vigtigt det er at have et gunstigt forhold til musikchefen Lars Trillingsgaard fra P3, hvis man er manager, musiker eller pladeselskab i Danmark. Det er en nødvendighed for at overleve i branchen, og derfor er folk villige til at gå langt og betale for ydelser, som ifølge Public Service-loven på ingen måde kan eller må udbydes som en salgsvare. For at få et gunstigt forhold til Lars Trillingsgaard, skal man introduceres til ham af en han stoler på. Alle får dermed en bid af kagen, ingen snakker og alle er glade. Sådan har det foregået i årevis. Folk tæt på ham har derfor den bedste mulighed for at få airplay på P3. Det kunne for eksempel være projekter, som interesserede hans egne værter. På den måde kan alle parter tjene penge, og risikoen er minimal. Korruption og nepotisme er værste skuffe. Reaktionen på de 2 dokumentarer fra 2013. Efter offentliggørelsen af de 2 tidligere dokumentarer
fulgte websider som 180grader.dk, radioassistent.dk og det anerkendte musikmagasin Gaffa, op med artikler og interviews. P3-chefen Christian Odenheim kom pludseligt under pres, og var nødt til at svare på tiltalen om korruption, nepotisme og bestikkelse blandt hans medarbejdere. Han gav udtryk for, at han mente, at dette var nogle helt uberettigede, ufine og unfair anklager. Vi ved, at han dækkede over noget. Læs selv på www.radioassistent.dk. Også musikchefen, Lars Trillingsgaard, indvilligede i et omfattende interview med Gaffa, for helt at dementere indholdet af de 2 omtalte dokumentarer og de anklager, der blev rettet mod ham. Mens dette foregik, delte store dele af den udøvende danske musikbranche de 2 dokumentarer på de sociale medier for at udtrykke deres sympati. Læs selv www.gaffa.dk/nyheds/81537. Også til det store awardshow P3 Guld 2014 forsøgte P3 i omfattende grad at distancere sig selv fra anklagerne ved at lade aftenens værter fra Monte Carlo lave vittigheder omkring dem for åben skærm. Der blev blandt andet sået tvivl om en helt konkret episode, hvor Rasmus Nørs single blev pålagt at få fjernet en saxofon fra kompositionen. Dette var i sin tid en ordre fra musikchef Lars Trillingsgaard og et krav for, at han ville tillade singlen Airplay. P3 Guld blev vist på DR3. Det er tydeligt, at P3-toppens strategi var at fremlægge de 2 dokumentarer som løgn og latin offentligt. Til dette formål valgte de blandt andet at tage udgangspunkt i Rasmus Nøhr-situationen, men vi mener, at det bør have den helt modsatte effekt på enhver, da denne er veldokumenteret af medierne. Vi mener, at P3 ville have haft bedre held med at miskreditere vores dokumentarer, hvis de havde valgt at fokusere deres vittigheder på nogle af de elementer i indholdet, som ikke kan findes på Google af enhver med en computer. Læs selv www.gaffa.dk/nyheds/13649. Vi undrer os over, at 2 korte dokumentarer, som blev lagt ud på YouTube og kun modtog 7.000 visninger, kan skabe så meget rør i P3's andedam. Vi synes, at det er bemærkelsesværdigt, at Danmarks største mediehus bruger tid, penge og ressourcer på at modbevise nogen, ifølge dem, latterlige påstande i 2 dokumentarer på YouTube. Vi fornemmer, at vi må have ramt dem et dømt sted. Alligevel må vi erkende, at de 2 dokumentarer, som vi skabte i 2013, ikke havde den ønskede effekt. Vi håbede, at det fokus, der blev sat på problemet med P3's korruption, ville resultere i nogle ændringer eller en undersøgelse på området, men i stedet holdt chefen hånden over sine ansatte. Vi håbede, at Maria Rørbye, som er uddannet jurist og generaldirektør for DR, ville gå i dybden, tage de nødvendige forholdsregler og gribe ind over for disse tilstande hurtigt. Hun modtog en mail med dokumentarerne på mailadressen mrr@adr.dk, men intet skete. Vi håbede, at kulturministeren Marianne Jelved ville tage sin tid og kigge nærmere på sagen. Hun modtog en e-mail på kum@kum.dk, men heller ikke her skabte vores opråb den ønskede reaktion. Derfor begyndte vi at grave dybere, og det skulle vise sig at være overraskende nemt at finde konkrete beviser på, at ansatte på P3 misbruger deres stillinger for egen økonomisk vinding. Hvordan kan dette få lov til at foregå?